Hej, mit navn er Trine. Jeg har valgt at lave den her video for at gøre noget anderledes, og for at vise på en anden måde, hvilke menneskelige kvaliteter jeg har. Jeg har også valgt at lave videoen for at vise, at jeg godt tør at være modig, og jeg godt tør at springe ud af min komfortzone. Jeg ved også godt, at der er nogle steder, hvor jeg ikke har lige så meget erfaring, som andre måske har, men jeg er ikke bange for at prøve noget nyt, og jeg er ikke bange for nye udfordringer, og jeg elsker at lære. Jeg vil ikke sige så meget mere. Jeg har faktisk fået lukket nogle andre til at sætte et par ord på, hvem jeg er. Det er min tidligere chef, en tidligere kollega, og det er nogle tidligere elever, som jeg har undervist. Deres ord kommer her. Er I på udkig efter en humørsprudlende, loyal medarbejder? En medarbejder, der er utrolig stærk i teams. En, som ikke er bange for at sige sin mening. En, der våger at tage styrtpenge for sig selv og for sin nabo. Og så altid kommer med et smil på læben. Så tag en ekstra snak med Trine. Jeg har haft fornøjelsen af at spille professionel håndbold med Trine igennem en årrække. Og vi står og mangler en, som altid er klar til at gå forrest og tage lederskab, men også er ekstremt ambitiøs og engageret i det, hun gør og laver, og ikke er bange for at lave fejl, så er det sådan en som Trine, I skal vælge. Hun er yderst loyal, og man kan altid regne med hende og hvad man får fra hende. Og det er ikke kun som kollega, men det er i den grad også som en god veninde. Hun er ekstremt sjov og kærlig, omsorgsfuld. Og vigtigst af alt, så tror jeg, at jeg vil sige, at hendes energi og hendes engagement er helt outstanding. Så hende vil man rigtig gerne have på sit hold. Hun er en kæmpe holdspiller, og så er hun bare en helt fantastisk person, der bare altid er klar til at give den gas. Du var vores yndlingslærer, Fordi du var med til at udvikle os, både på og uden for banen, og for du altid gik ind i alle dine opgaver med et stort smil, og det går på mod. Du har den bedste personlighed, Trine. Jeg håber, I kunne lide det, I så. Til sidst så har jeg ikke mere at sige, udover tak for jeres tid. Og jeg håber, at jeg er den heldige, der kommer til samtale, og måske bliver en del af jeres hold.